Ja, det kan. Det er et stort landskab, jo. Det tog sgu da ikke lang tid at downloade det i hvert fald. Nej. Ej, det er en af de gamle ting. Den plejer ikke at være slem. Er I kommet ind på serveren? Ja. Jamen, så er det eller sgu så kan det være, at der er jo god tid i øjeblikket. Det er jo værd, at du lige skulle genstarte din maskine og prøve igen. Ja, det tror jeg, jeg bliver nødt til. Det prøver jeg på at gå ud igen. Ja. God aften. God aften, Bent. God aften. Ja. Der er en, der har en teamspeak, der hænger. Er der en, der vil give et password? Der er ikke noget. Der er ikke noget password på. Tak. Jeg har set, det var din igen. Hvad? Den bliver hængende. Ja, det er fint nu. Nu er den væk. Jamen, jeg er ikke så. Jeg er slevet på. Det er bare, der forsvinder. Ja, men det er som om din tast den hænger ind imellem. Ikke endnu. Jeg synes, det er umenneskelige tider, siden vi har fløjet her. Ja, det er det. Og det er faktisk ind i et flot landskab. Jamen, det er det da. God aften. God aften. God aften. Good evening. Are you guys on the survey? Yes. Oh, great. So, Jörg, tonight you have the home lane 4 tile. Ah, well, see.
So, are you streaming tonight, Jörg? Yeah, I'm online. Okay. Actually, I was also yesterday streaming. Yes. I have to rename the video because of this is actually wrong than the name of the video. But I really messed it up. Actually, I was coming home, so going to finish, but actually also I'm the last one getting home, and so from the points, I'm the last one. But I made a horrible mistake and taking this as a sermon race and not going like you. I saw your video. It was pretty good, the line you're choosing, except at the very end. So there I thought, oh, what a horrible mistake not to follow Whiskey Romeo Whiskey. Yeah. I was trying to reach the coast and then go direct north. I know it was not a good way. Well, if you're looking on my video at the end, so I made the jump over to the left and not follow the ridge that you was following. But it was more an accident than a choice that I did made. Yeah. So, Jörg, you just tell me when you're ready. I'll promote your stream on the German Condor Facebook site, if you like. Yeah, I will tell you, yes. Yeah. Damn, I think I forgot to put water in. I'm circling too good at 100 kilometers per hour. You can look from the outside and shortly press double view. Yeah, good idea. Damn it, yes, I forgot. I was preparing already half an hour, so what liters do I take? What CG do I need for this? And yes. Now I just forget. Full water. Yeah, now actually I wanted to go with 145 liters, maybe. Anyway. Yeah, but you can always dump it. Yeah, I had already it's gone one very good condition. So. Say that. It drops 1 liter per second. So yeah, if you initially start with the full water, you can always release it before reaching the first thermal. You're going to 145 liters. Yeah, so I figured it out already, so but anyway, now it's late. So I will beat the ass out of you in the sermons itself. Yeah.
think so. And also with a very low cloud base, it is actually not a big disadvantage. No, you're right. Stadigvæk en teamspeak, der hænger. Jeg ved ikke, det er min. Jeg kan ikke se det. Kom i øvrigt med på B-server. Ja, det var godt. Was starting height? 2000. Thanks. Jeg må sige, det er nogle flotte penge, der er der for. Ja, det kører, det kører faktisk godt. Kan vide, om det er skruet op for min hastighed igen? Ej, de penge, man ser, det afhænger jo også meget af, hvor de kommer fra til forskellige piloter. Ja, men det er da, der er kun en enkelt en, der er over 300. Ja. Uanset hvor god forbindelse du har, hvis der kommer ind fra Sydamerika, så er det spændende godt. Stefan, han har skrevet til mig et par gange på Kontoklub. Ja. Jeg har også lige fået en mail på Kontoklub fra GJ, som kan afsted. Om vi har lyst til at være med til at teste et nyt fransk landskab. Okay. Så jeg skrev til ham, at vi er glade for det store arbejde, vi gør med Tintin hver dag. Og det vil vi gerne, men at han er velkommen til at lave et opslag, og jeg kan dele hans mail på vores Facebook-side. Jeg har ikke sådan fået nærmere detaljer.
Evening. Jeg troede, jeg lå på en sikker førsteplads i sidste uge. Okay. Jeg har overhovedet været inde og kigge de sidste par dage. Jeg var helt nede på en 5. eller 6. plads. Hold da kæft. Der er mange, der har fløjet den tur alligevel, så. Ja, så Jens han fløj fra mig. Det er sgu godt, Jens. Ja, ja. De der ungarske banditter der, de er altså ikke sådan lige her med at gøre. Nej, det er de godt nok ikke det. Det flyver bare godt. Jeg tror helt nu nåede jeg ikke at få fløjet den mere, men jeg tror, jeg var lige ved at have den. Men landede faktisk 400 meter fra målet, mand, altså. Men det var hele humlen ligger jo i at komme frem til sidste vendepunkt. Med 190 eller 195 faktisk, og så bare bade den hjem derfra. Jeg kom rundt med 189 eller 188 eller sådan noget. Så tænkte jeg, den er der ikke rigtig nogen, der slår. Men Laurits med 199. Ja, jeg nåede på 191 eller sådan noget. Ikke? Der ligger jo den der, der hvor vi alle sammen gik i stå på første, sidste mandag der. Hvis man lige bliver på kursen faktisk, så kan man ligger der en kant lige bagved, som sparker røv i den grad. Ikke? Jeg står ikke, at der er nogen af os, der så den. Nordfor, ja, eller hvad? Ja, det er nordfor, ja. Altså, jeg kunne køre derover, men jeg kunne ankomme i 1000 meters højde, og i løbet af no time, så var man oppe i 1700-1800, ikke? Og så kunne man køre kanten hele vejen over til den næste kant. Okay, for jeg fløj hele vejen sydover, så hele vejen rundt om. Der er mange veje, åbenbart, men jeg kan også se, nu kan jeg ikke se de andres rute, hvad de havde valgt. Men for mig var det i hvert fald bedre at tage den, der lå lige nordpå. For det første gik den på kursen, og for det andet, så havde man ikke alle de der problemer med at ligge og måske komme over, eller skulle udenom noget. Fordi den, det havde jeg nemlig heller ikke. Så også derfor, jeg tænkte, at det her er fandme optimalt her. Ja. Men altså. Det er det samme jo over mod første vendepunkt der, hvis man undlader at gå den der tur rundt om. Men går lige på blå linje faktisk helt op langs glasvæggen der. Så vender man jo, når man vender der, så har man på grund af den store cirkel med en hastighed på 220 allerede der. Ja, det er jo sådan noget, der er sjovt med at optimere og optimere og optimere. Ja, det synes jeg er sjovt. At man så sjældent kan bruge det i sådan andre konkurrencer, fordi man ikke får rigtig mulighed for at gøre det. Men man kan håbe på, at man bliver dygtigere til at gennemskue det på forhånd. Ja, det tror jeg ikke der. Helt sikkert, at man kan lære rigtig meget ved at gennemskue en opgave flere gange. Så man gik langt udenom det første vendepunkt, ligesom langt de fleste gjorde, jamen så kommer man jo helt ned omkring 170, ikke? Og så vender man godt nok og får 190 ud af det. Men hvis man lige passer lidt på sin højde og krøver over lige på blå linje der, så kunne man, når man vendte, havde man en hastighed på 215. Ja, hold da fast. Det er bedre placeret i forhold til at fortsætte turen også. Der er sgu da cumulus af alle vejen her.
Jamen, det er ikke alle sammen, der er lige gode. Nej, der var medium variation på dem, ikke? Jo, det mener jeg. Hun er moderat med medium. Ja, heldig. Er der fuldt hus? Ja, det er flot. Ja, fuldt hus her og 10 på bærene. Ja, men jeg gør også lidt reklame for det på Tintin i dag. Og jeg tror, det er en god idé, at vi kører ud fra Aspen. Det er i hvert fald meget nemmere for mig. Jeg har gættet på cirka en time og 15 minutter på vinderen. Hvor lang er den? 228. En time og 15 minutter? Ja, jeg tror en time og 15, en time og 20. Omkring 160 i snit, ikke? Det tror jeg fandme ikke, vi kan holde. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg sgu ikke. Ikke når der ikke er noget hjælp fra nogen steder, vi skal cirkle hele tiden. Der er lidt på vej hjem af, tror jeg. Ja, lige de der på knolde, det er halvvejs. Men vinden er også svag, og de der bløde bakker, de giver jo ikke en skid, altså. Egon. Det ser ikke ud som han rigtig har startet. Er der overhovedet på Teamspeak, Egon? Nej, det tror jeg ikke han er. Thank you.
nok, Jørg. Thank you, you too. Og til dig, Morten. Tak, tak. Jeg tror, de i England får hentet en ny eller shorter til Vejle Sjøsten. Okay, det lyder da spændende. Så må vi ikke håbe, at rettet sidder i den forkerte side. Det kan du være ret i. En gang nede i London Fantasy Svæveflyklub, der havde vi en, sådan nogle slingsby-falke. Den her, ja, der fløj man altså fra højre side. Ja. Det var et eller andet, der var byttet om på, det var i hvert fald ikke pinden og sådan noget, men der var et eller andet med, tror du, gasmonteret eller bremsen eller sådan et eller andet. Ja. Og de har slået nogle billeder op, og nu er de kommet til England, og så sidder de i en bar. Okay. I går, der var der billeder af Nella Soda, som nu kører det over og henter den. Ej, det er spændende.
Så må vi ikke håbe, de bruger alle pengene i barn. Kunne det godt tænke, at det bliver en anden som populær? Hvad er Per Giuskov? Han har fået det store sækhæfte med. Jamen, han er ikke med. Nå. Frederik Nødelund og så Kim Jacobsen der er stadig stået i okay. Orden. Ham Frederik Nødelund, han er, jeg tror han er en af de unge talenter der. Ja. Ja. Vandt han ikke junior DM for i år? Jo. Ja, altså. Ikke at være aktiv selvfølgelig, så følger jeg da godt med. Det er jo det. Der er nogen, der kommer under og hjem under en time på 35, en time på 40, tror jeg. Nej. Det bliver, ja, det bliver tror jeg, heller ikke på omkring 145 i timen eller sådan noget. Hvad fanden, Ole? Vi gik der rigtig gas. Ah, det var en skam, Ole. Ja, ja. Lyt. Bare ikke gør det i virkeligheden, Ole. Ja, det er sgu rigtigt. Ja.
helt tilbage. Thank you.
kilometer mærke lige en smule nord for kursen. Tillykke. Der er der noget, der er rigtig godt. Del nu. Hvad er rigtig godt? Hvad er rigtig godt for dig? Ja, jeg tror, jeg får den til at give over 3. Okay. Det er også rigtig Hvad siger du? Har du allerede forladt det? Ja. Jeg tror, jeg enten så røg ud af den, eller også. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har ikke fået den til at blive ved med at give. Men jeg fik da lige 600 meter på her. Der er nogle gange, at de er lidt stærkere og længere nede, og så kan det være, at de flytter sig eller aftager det. Jeg synes, at man ligesom skal tilbage og hente dem hele tiden, fordi vinden er ikke så kraftig, så de står nærmest lodder op i luften der. Ja. Ja, det er fedt. Tak. Vi flyver lige halen på hinanden. Ah, du må være bagved. Jeg kan ikke se dig. Ej, jeg er lige bagved og lidt til venstre. Okay. Nu kommer jeg forbi dig. Hvor fart på, er det ved at være kræfttid? Ja, men der er et eller andet, skal man prøve. Bare møde nogle af de der tempobler. Det ville være dejligt. Ja,
har du den ja. Tim. Du er en 3 meter boble værd, men det er Bent, der har 5 meter boblerne. Ja. Jamen, jeg havde faktisk 3 ene i den der på et tidspunkt. Jeg tror, det er 5 af. Den var helt ny. Ikke nok, Jens. Jeg går videre. Den var ikke meget velbent. Jeg har altså ikke mærket noget som helst. Andet end nej. Det går ned, det var ikke. Den kom ellers lige på vejen, vi var derude af. Ja. Skal du se herhen, der har fedt bare en 5. Ja, jeg kan godt se ham. Morten, så kan vi godt slukke for den nu her. Kom igen. Nej, I skal ikke. Også her ned i lavlandet, vi skal bruge den. Ja, men nu bliver den tåget. Nå, Adam, han er kommet godt til ved at sove til højre der, var Jens. Men PLP ligger 4 lige foran os. Den ligger godt i forhold til kursen. Godt morgen. Det er da fint, der flyver godt lige nu. Ej, jeg ligger lidt hurtigt, men jeg ligger også lidt lavere end dig. Jeg kan sgu ikke komme forbi dig. Jamen, det kan du hurtigt bare finde helt frem. bare ligesom Egon. Fuld frem. Det bliver meget lige tider, tror jeg ikke. Ja, det går det som regel, men det er ikke blevet. Det skød lidt, var Jens sigte mod den store sky, og så kom der lige en før.
der sådan lige lukket 2 stykker ud af dem her, men det er vel også godt nok. Torben, what do you have here in the summer integrated? 2.9. Okay. It's actually not that less than I expected that I have, so I also have 2.9, but maybe it will raise up to 3.2, 3.3, something like this. Yes, but you have some water. Why are you thinking I have some water? I heard you have not full water, but something. No. So actually I forgot to put it in. I was just speaking about I wanted to have 140 liters, but I didn't put it in. Okay. So you are empty here? Yes. And just getting 3.0, so it's not that much better. No, but I think it'll be a disadvantage on the headwind, mate. It is a disadvantage at all. Yeah. So what to learn from this incident? Don't speak about it. Do it. Do it. Right. I even didn't speak about it before I really tried it out, what will be on this condition the best for me, and I just didn't set it up. Or better said, not try, do it. Yeah. Det var en ting for dem der. Ja, det var fint, Jens. It's a little bit frustrating seeing the people flying 20, 30 kilometers faster than me and maintaining the altitude like me. Yeah. They're cheating. Yeah.
Tillykke, Bent. Jo, tak. Ja, tillykke med det fine skudpoint. Tak, tak. Det rygtes hurtigt, hva'? Skal være glad for de point, man får. Ja, har du set den vent? Nu har jeg lige centreret den her. Det var lidt ned mod velkommen. Ja, jeg ved ikke om den er før eller efter. Ja. Jens, vil du skrue lidt ned for dit fjernsyn i baggrunden? Jeg kan dårligt høre det selv. Det kan sgu ikke være det. Nej, okay. Ah, prøv at tage headsetet af hjem, så kan du høre det.
Tillykke. Tillykke til. Tillykke, Jens. Tillykke, Jens. Ja. Og I føles rigtig noget. Takker. Ja, vi hjælper hinanden. Eller, jeg ved ikke, hvor meget jeg hjælper til. Nej, men jeg har det jo med at gå min egen vej lidt i gang. Men det var godt, det du gjorde, Jens. Det var godt, at du gik råd. Det er ikke dig, der har lavet opgaven, Finn. Det er derfor, ikke at være pænt derfor. Ej, det sker der dog for. Frem, Peter. Frem. Pinden fremad, Finn. Det prøver jeg også på at gøre. Men problemet er sådan set, Morten, det går nedad også. Jamen, så kommer du også hurtigere hen til det der sted, hvor det går med. Ja, hvis jeg når derhen. Nå ja. Den store, vi har foran, den er nok død inden jeg overhovedet når derhen. Ja.
potentiale her, Tim. Ja, det ser godt ud, Jens. Thank you.
So Eagle is right, actually. I was also wondering why you didn't make the cross at, that this is a flatland race. Lykke her. Så hvad? Lykke. Tillykke. Lykke. Er der far over den? Der er også lavt nu. Du sagde, jeg skulle bare finde den frem. Ja. Ja, men ikke så meget selv. Det siger jeg nu. Ah, men du finder vel noget til mig? Hvad er det noget der, Bent? Ja, den kan give 1,7. Men jeg er også i 1100 meter. Ja, jeg er i 12. Mere er der potentiale igen. Okay. Tak. Men
lige få en sprit nu ind her. Han skal lige have en chance. Giver 2,7. Ja, jeg kan godt se, at der kommer fint sky ovenpå. Nå, Finn, har du fundet noget? Nej. Nå. Du er lige på kursen. Jeg ligger lidt vest for. Okay. Og vi går ned i dag. Ja. Jeg kommer over til dig, Bent. Jamen, du skal da være velkommen. Vi bare passe på hinanden. Yep. Så er det ikke den halvt over 2,4, Ben. Nej, jeg ligger på 2, ja, det gør jeg også nu. Den har været op på 2,5. Ja.
nok at overfinde dig. Det er god nok. Er et eller andet i hvert fald. Over to. Lykke. Vi ser, om vi kan finde bedre. Bye.
Is it a good one, Fox? No, it wasn't really a good one, so I'm just aiming here for the next one, I will tell you here. This one I'm circling right now is also it's only dying. 2.5. It's dying now. By the way, just call me Joe. So on Fox, yes, it's the call sign, but on Joe, I will more recognize. Oh, this is me. My call sign is TK2. TK2? Yes. D Delta Kilo. Ah, you was yesterday on the server D, right? Yeah, I saw you. You just grabbed the thermal over my head and continued fine. Right, you was in the valley trapped there. Yeah, I was there for 20 minutes. And yeah, I saw this. But then at the end you got me or not, or you was outblending? I completed the task, but very slow. But at least you got me at the end, I think. Yeah, so that's right. I think I was very, very last yesterday. Yeah, well, it was a very difficult task yesterday in the Japanese scenery. Yeah, well, actually, so like I said, so I saw you, you took the right line, and then it wasn't so difficult until the end where you took at least one wrong road. If you didn't have took this one, I think you would have been second or third. Oh, really? Yeah, so have a look on your video, and some when you decided to go to the right and follow the ridge, and don't go more deep into the mountains, and Romeo Whiskey was just right in front of you to your left, and okay, you would have followed him and take a thermal over the hills, I think you would have been at least third or fourth. Okay, it must have been a good thermal then. Well, actually, it was more the way that was
the point. So the ridge took you more and more to the east. Yeah, that's right. I continued to the coast. So I guess it was a different way or more way. I guess about 15 kilometers you had to take because of you was going to the coast. Tak. Out here in the blue where I'm circling is about 3 meters. Oh, right, nice. At the turn point. A little bit less than 3 meters. Base at 2,500. Yeah. Thanks, Joe, as I'll call you from now on. That's okay. Thank you.
Yeah, you are not behind me, but I don't know if it was... So somebody of you was just right behind me or something like this and asked for the sound. Well, actually, Tim, I'm sorry. Tim, you are behind me. Oh, wow. Yeah. What the heck? Below. You started so much later? Yeah, somewhat later. All right. But I'm also very low. I'm 1600 now. Who was Data Killer 2? Say again? Data Killer 2, who was it? I don't know. Lessons. Oh yeah. Ah, Finn. Jens. Okay. Yes. No, not me. Jens. Ah, okay. We should have put our code sign in the back. I will do it for the next time. So when I enter the TeamSpeak, so that everybody also can see my code sign. Yeah. Jens is a hang glider, no, Joe? Ah, yes, the one I saw the video from, alright. We talked already together, sorry. Yeah. Jeg tror, ligger lidt derhen meget lavt. Ja, jeg synes, jeg kan se det, der når du blinker derhen. Ja. Slukket, Jens.
Nej, det er jeg ikke. Langt fra. Okay. Ja, jeg synes, at ja, den er lidt ujævn, men altså, den slår op til 3 i hvert fald ind imellem. Ja.
Ja, tillykke Morten. Tillykke Morten. Ja, tak, tak. Lykke fint. Congrats. They were close. So anyone close to me, pretty strong one I'm summoning right now. Okay, thanks, yeah. Or Joe. And very fresh one also. Well, I hope it brings me home. 20 meters. I have okay, positive yeah. Right now. Er du besluttet, Jens? Ja, nu er jeg. Hold stop, du kommer til at banke os alle sammen sådan. Ah, det ved jeg ikke. Mund dog. Hvor mange nu har du hjemme? 14-15 stykker eller sådan noget. Okay.
what they talking about there? We saw this, they said? Yeah, we saw that he did have too little height in order to complete his task. Oh, unfortunately. No, he completed it, but he was taking a thermal in very, very low height. Oh, okay. So, a pretty nice save. Yeah, you can say so. So, am I right? There's no obstacles in the way to home. It's just a valley I can fly along? There's absolutely no obstacles. Oh, great. So, I'm heading home now. Well, it depends on your McCready value. If you're flying with zero, then you will hit the trees. No, I fly a McCready of 3 right now, so, and I have 300 meters plus. Oh, believe me. Pedal to the metal. Yeah, but no water. Yeah, don't say this all the time. Just a little detail. Yeah, but just shut up. go with McCready 5. Next time I will do better. Go with McCready 5 and minus 70, you will see you will reach the airfield. So, say again, so you would do now McCready 5, or you have? No, but if you have 300 meter and plus with McCready 2, or 3, whatever it was, then at least, and you have 300 meters above that, then, fly McCready 5. Yeah, well, so I just flying over my McCready, so a lot of over my McCready, and but set your McCready profile and see what plus or minus you have. Yeah, so yeah, you're right. So I see what you mean. And then you control the speed by looking at the DDH. Egon, det er lige før, hvis du havde taget hjul ud, så var du rullet derhen. So 4.6 on a glide pass. Men den nåede lige at tage hjulet ud, så jeg ikke crashede. Tror jeg nok. Nej. Landede de udenfor, Egon? Ja, han manglede 800 meter. Ej, surt. Ej, jeg passer ikke. 1,6 km. Ja, og det går ovenikøbet ned ad bakker der, hvor du lander, så det er godt nok uheldigt.
Ja, men jeg havde så lidt fart på, så det var rent god. Actually, that's a pretty nice tip. So increase the MacCready so you see actually what the Light Plus pass gives you. So thank you very much. Yeah. The more MacCready you have, the lesser safety height you need. The less what? Say again. The less safety height you need to get home. Yeah, right. So just putting to a high MacCready and aiming for zero, so you know you're gonna be at the airfield at maybe 200 kilometers per hour. So, and you actually can get a lot of altitude by just getting the speed into height. Yeah, and if you want to be completely perfect, then you should try to use all your speed and all your height, so when you reach the airfield, you actually doesn't have none of them left. Yeah, you're aiming a little bit lower than you actually are need or want to be. I see. Yeah. Tak for i aften og tillykke med I kom hjem. Yes. Jo, tak. Jeg har altså godt nok undret sig. Det var ærgerligt. Ja, det var synd. Jeg fik kynde med et sekund. Ja, det er flot. Men så kommer herr Jens. Han kommer og ødelægger det for os alle sammen. Ja, han er sgu flot stærkt. Du har overhældet mig med minimum 8 minutter, Jens, tror jeg. Yeah, well, so I'm flying already a long time with gliders, but I didn't compete at all, and I didn't flow over the land, so... No, you have to get back in the game again. This also, yeah. I see you, Tim, to my right. So I'll be to your left. Yeah, I see you as well. You have a good altitude there. Yeah, well, so there's a little ridge just in front of, so I just keeping 100 meters with a MacCready of 4.6. Oh, very good. I won't mention the water. Well, I said it is not actually a complete disadvantage for sure for to being really really fast at this. But if I'm not the last, I'm happy. Yeah, that's good. Most important in Condor, I think, is to enjoy. Right. Good or bad, just enjoy it. Well, also the task we did took when I was crashed and we flew it again on your server. So yeah. Also this one I did enjoy, also if I didn't was able to finish, so it was anyway a nice evening there. Yes. Jeg synes faktisk egentlig, det var en ganske fornuftig opgave det her. Jamen helt sikkert. Også fordi den var realistisk med hensyn til teknik. Ja, den var okay. Men Morten, det er vel realistiske hastigheder, det her, når man tænker på det med 3-4 meter bobler, eller 3 meter bobler? Ja, det
Det ville være en god dag ved DM, tro mig. Nå, men altså, nu var der jo generelt set en ikke så langt imellem boblerne her. Så man kunne... Nej, jeg synes, det var fint. Jeg synes, den lignede godt. Så det er da sådan en opgave, den kunne jeg da godt finde på at flyve en gang med. Ja. Du fik mig til sidst. Ja, men Jens han kommer nu, det vil jeg ikke se på, så jeg hopper ud. det er til at få det helt dårligt af. Han slår os næsten med mange minutter endda. En dødssyg drageflyver der. Jeg ved ikke engang, hvor meget det ser ud, for jeg kan dårligt se de tal på skærmen der i øjeblikket. Jeg ved ikke, hvordan det ligger. Jeg vil læse briller på, Jens, for pokker. Giv den mere gas for at komme ind først, eller hvad? Nej. Du er 5 km i timen hurtigere end Morten nu. Okay, ja. Alright. Du bliver suveræn, venner. Altså, helt fuldstændig ude i kategori. Må jeg hellere prøve at undgå de træer der. Ja, det stikker en lille smule op til sidst. Det er sødt, men flot. Du må have fundet alle de her 5 meter bænd, han plejer at finde. Jeg har sgu ikke haft nogen 5 meter. Jeg har heller ikke haft noget under 2,7. Ja, det har jeg. Du har fløjet godt og fornuftigt, Jens. Ja, det må man også lov at sige. Så vidt jeg kunne se i hvert fald, så... Så fløj du stille og roligt og... Okay, ja, ja, stille og roligt. Det gjorde jeg. Forlod jeg jo rimelig hurtigt boblerne på modvindsbenet der, for at få det overstået i en fart. Ja. Lykke. Flot klaret. Ja, jeg vil smutte. Jeg skal sidde deroppe i morgen. Det er orden, Morten. Tak for i aften. Tak, Morten. Ja, kom af. Jeg ser, jeg står øverst her. Tre danskere i toppen. Ja, det er flot, Jens. Lykke med det. Yes, tak for i aften. Oh, tak, Adam just overtake me. User disconnected from your channel.
Now, on the final day, all overtake me. Damn it. But this was expected. Yeah. Jeg synes også Eagle, han hænger lidt i dekoderne. Selvfølgelig langt endnu. Lykke til. Lykke med Madsen. Lykke til. Jo, tak. Der er de tre morer på hangaren. Det ser meget godt ud. Yes, congrats here. Thank you. Well, I'm really interested in if I was the slowest one. No, I think definitely not. No, I see already. There's somebody already longer on the way and still not at home.